Halløj, og velkommen til Event. Det første event, der sådan rigtig er i Fortnite, som har haft en historie omkring sig. Der har været Travis Scott, og der har været... Hvad hedder det andet? Det var det der Star Wars event. Og det var faktisk meget fedt. En lille historie. Det er det egentlig ikke endnu, men det kommer forhåbentlig ud af det, som så sådan bygger videre i løbet af sæsonerne. Men I har nok set det selv. Men jeg sad og så det sammen med Bimse, Versinger, Jesper og Saki. Så det var en hel masse mennesker. Vi spillede lidt inden i det der sådan opvarmning til det, kan man sige. Der, man skulle gå ind en halv time før, og så lollede vi lidt rundt derinde. Byggede en stol og sådan lidt forskelligt. Så vi eventet, og så bagefter så ville vi sådan ind og prøve et normalt game. Der kom ind i et game, jeg døde op spawn, fordi jeg ikke lige færdig i våbnet, eller den anden gjorde. Og så kunne vi ikke komme ind igen bagefter. Så, ja. Det er lidt træls. Men sådan er det. Forhåbentlig kan man spille igen i morgen, og så alting, som det skal være. Og så, ja. Klar på ny sæson. Kæmpe klar faktisk. Jeg er meget hyped. Også med, det virker lidt mærkeligt, at det hele ser sådan blot ud. Men ja, det kan være, man vender sig til det. Nå, lad os komme i gang. Godt, du siger det, jeg skal have mine settings op. Men er det for tidligt at gøre det? Nej, kom i gang. Nej, det er for tidligt. Altså, det eneste, jeg ikke har på Epic, det er Shadows, og det kommer heller ikke til at ske. Spil rekord. Nope. Okay, hvornår er det, vi dræber os selv, så vi er sikre på, at vi kommer ud? Halv. Er det nu? Det er om 5 minutter. Nej, jeg kan tjekke noget event. Nej, det kan du. Ja, Bims, han er vores scout. Vent, den er kommet. Den er kommet. Jamen, så lige... Jeg var lige død til en henchman. Jeg nåede lige først. Er der et max antal spillere, man kan være, Bimse? Kan du se det? Nej, for man kan køre squad formation. Okay. Sidst der kom Storm, det er det der Travis Scott event. Jamen, Storm... Så lige så var Storm væk fra der, hvor eventet var. Men Storm... Det forsvandt nu, da eventet startede. Ja, men så... Det er jo... Kønne. Storm. Jeg lander slurvy, jeg har... Floppers med. Ja. Til hele holdet. Bimse, hvad siger du nej til? Til loading screen. Nå, jeg tror det finder ikke kom ind, måske. Bimse er ikke inde. Hvorfor fanden er du ikke inde, Bimse? Jeg er derinde, hvad snakker I om? Jeg er bare på mit eget team. Nå. Fuck, hvor løber du? Jeg er bare solo team. Bimse han er på med alle sine venner. Ja. Jeg er min knight, og jeg står på det der tårn, der er inde i midten. Der står du, jeg kan se det. Der står det default danser der. Hej, Bimse. Skal lige default dansen. Det var ikke default dansen. Det var heller ikke. Den har, jeg har ikke default dansen. Select tech. Select tech, drenge. Oh, grapple. Oh, shockwave. Sådan. Det er tilpas. Jeg dør inden jeg når ind. Der kan ikke engang noget at registrere. Det er lidt hakker. Han kan ikke engang bygge. What? Okay. 52 er killgoldet. Okay, sidst jeg havde vendt, der valgte de at fjerne det der kill goal der. Det var jeg dårlig til at ramme. Oh, hvad er det der? Oh shit! Hvad? Kønne, hvad laver du? Hopper lige hen inden, mand! Hvad med at steppe på sådan en der? Det er sammen, og det er farligt. Der var en, der døde, og så røg jeg til den ene side, fordi han efterlod et eller andet, og så røg jeg over i en proximity mine. Hvad var det tænde, hver gang jeg... Du fløj derhen. Vi fløj de der 150 skridt. Ja, men det synes, I ser, hvad der sker. Ja, han blinde nok. Jeg kan ikke komme op på det, ikke? Jeg skyder en. Så er der en, der kommer glidende fra det andet hold. Ind foran, og så bliver ramt i hovedet. Ja. 2 kills. 1 kill. Jeg får ham herovre. Det gør jeg ikke. Der sker ingenting, okay. Det er et Fortnite street. Nej. Hvad er det? Er det udskudt? Nej. Det er bare, at eventet i dag, det er nået til, hvad er det, kapaciteten med, at der kan komme flere ind. Så hvis man ikke er inde i et game, så vil de foreslå, at man går ind og ser det via en livestream. Det er ikke min stol, Værsinger. Kom ind på V-Mans livestream. Kønne, har du noget træ? Jeg har 60 stykker træ. Vi skal bygge den her stol færdig. Jamen, skal lige, hvordan er man nu med inventøjet? Det er sådan der. Og så, hvordan dropper jeg? Det er det ingen idé om. Du skal ikke droppe det, så bare... Drop. Så det er meget pænere, sådan her. Det kunne jeg ikke. Hvad skal jeg gøre? Det tjekker jeg lige. Sådan her. Sådan her. Wow. Altså, jeg kan ikke finde ud af det her i år. Kønne, du skal trykke bygpinde. Jamen, jeg sidder på en controller lige nu. Kønne. Kønne, hvorfor sidder jeg og spiller på controller? Fordi jeg er en pro controller gamer, faktisk. Jeg er klar for at se nogle hops her. Ej. Holy shit, det er dårligt. Så... Ej, nu skal vi snakke om Neo Jumps, Saki. Det er... Holy shit, det... Nu går det i gang med at danse igen! Stop! I got you. Okay. Nu er jeg bare lige efter. Det var ikke sådan en klokke. Hvor lang tid er det til? 15 minutter? Okay.
tynde. Du ser nogle controller edits jeg har her. Jeg skal være lige og håbe, du crasher. Nu har jeg glemt, jeg kommer op igen. Kønne er her. Hej. Jeg har selfie med kønne. Hvor er du hen? Men hvor skal vi stå? Vi skal ikke stå her. Nå, der. Nå. Fuck out! Fuck en flot platform. Fuck out. Så kan vi ikke skyde med. Åh oh, nej. Kan jeg edit? Nej, kønne. Kønne. Åh, den der. Hør, den lyd. Ja. Den skal vi se noget magi. Se, ingen pickaxe. Pickaxe. What? Hvordan det? Vi har et andet minut. Løb! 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 Det er I smart lille redeployer. Holy shit, det er crazy! Nej, jeg skal nok lade være bare. Oh my god. Oh my god. Hvad sker der? Den kommer op dernede fra, ikke også? Den kommer derop dernede fra. Den spytter ud. Der kommer sådan en kæmpe robotdame ud. Kæmpe robotdame ud. Og så siger hun, har I lavet lektier? Og så lukker Fortnite ned i en uge. No. Og så er de tid til at lave lektier. Yes. Der kommer ikke til. Så er det fandme count. Så er det. Stop med at danse. I stille. Jeg håber. Åh, der sker noget. Der sker noget. Det må være nede i de der walls, så er det ikke? Der sker noget. Det lyder sådan, der kommer ned fra. Jamen, der sker noget med teksten. Den gør sådan... Holy shit. Den lyser mere rød nu. Vi ændrer font igen! Åh, yes. Shit. Yes. Så, nu er teksten væk. Ja. What's gonna happen? Åh, det crasher. Ud i vandet! Ud i vandet, der kommer ting op! Oh my god! Gør det? Ja, ja. Oh, what? Der kommer ting op af de der dimser der. Alle sammen kommer op. Der er fem af dem. Der er to. Og næste. Du må jo ud lidt i dag. Ja, det er faktisk. Og næste. Det er en Tesla-coil, dreng. Den er et ansigt, som lige frem. Nå. Yes. Har de samme farve alle sammen dem der? Det har de. Ja. Du hører jo Thanos, så skulle de der... Du skulle stoppe med de Thanos. Så det var det, eller hvad? Thanos fetish. Fedt event! Tak fordi... Nej, det er ikke det! Der sker noget nu. Der kan ikke lyse ind i midten, du! Åh nej. Hvorfor står vi heroppe? Det var en dårlig idé! Oh my god. Jeg er så fanget nede i en wall på vand. Det er Loot Lake V2, det her. Nej, det er det ikke. Holy shit, der er noget, der er kommet op. Nej, det er bare sådan en... Ja. Det er hovedet til... Giga. Det er hovedet til ham skinnet, ja. Nej, der er på den. Det er snyd. Du skulle aldrig være stående inde. Nej, der er en deroppe. Det er kurvet om mig. Ej, det er hacks. Er der en, der står deroppe? Der er en, der står deroppe, ja. Jeg kan bare se hans outline. Nej, jeg har ikke nogen god position her, jo. Pulserer den. Åh, oh, holy shit, så er der gravity. Oj, så er der gravity, så kan vi få en ordentlig... Åh, oh, nej. Du flyver den op i luften. Tag din spawn-musik der. Oj, okay. Jeg svøver bare videre helt. Yep. Åh, pulse 8. Og nu skal der noget med de der... Aktiver den anden. Åh nej, den skal ikke ramme mig. Wait, jeg røg højere op nu. Nej, jeg røg ind i... Det gør jeg også. Okay. Jeg er mega højt op. Det er også ret højt op nu. Damn! Ja. Så styrer vi her. Åh, han bekæmper stormen! Det er bare et kæmpe forskel. Det vil... Han hader stormen! Hvem hader ikke stormen? Han skubber den væk! Fuck off, storm! Der kommer ikke til at være nogen storm i næste sæson. Bye bye! Er I også på arbejde? In real life? Vi har en kæreste. Helvede da. Hvad er det der for en billeder? Computer dog. Vi ser i ventet på. What? What? Vi er vi inde i? Yeah. Der kan jeg jo godt forklare, hvad der skete der. Det var noget mystisk fysisk noget. Nej, den breaker. Nej, stop. Unbreak. Oh, nej, det er en UFO! Nu kommer stormen tilbage, gør den, ikke? Jo. Vi er i stormen nu, er vi ikke? Ja.
Det ved jeg ikke. Jo. Så er det Sejneren, der vinder. nej. Han kommer det kunne ikke da floppers. Eller så... Tænd den igen! Hvem var det, der slukkede den? Og så kommer der zombier. Nej. Oh, yes! Oh, jeg blev suget hen til de andre! Oh, wait. Kan jeg komme væk? Man kan godt gå væk fra dem. Det ser okay. Der være sikkert. Wait, oh, nej. Vi er back, drengen. Sådan skulle blive restartet. Sådan der. Den skulle bare lige genstartes. Vi ringede til CS NME, og så sagde vi hallo. Det er en metafor for Epic Server, det her. jeg bliver sådan suget ind i, og jeg er lige ovenover åben lige nu. Ja, det er stemme. Okay. Later, mate! Sådan, gå i væk! Ses! What? Væk med det. Dæks. Solopgangen. Wow. Hey, jeg står om på den! Jeg forstår ikke, hvad det her fungerer. Hvad meningen er. Vi saved. Bare... Holy shit, man svømmer højt. Nu går de ned igen, de der oppe. Ah, det gør de også. Easy clap. Jeg sad fast ovenpå. Hvad med wall? Hvad var det hernede? Den så I det der pi- så, ja, I de der artefakter? Artefakter? Ja. Hvilke? Jeg så det godt. Wait. Er vi inde i simulering? Drenge, vi er inde i Nej, vi er så meget i simulering. Jeg sidder fast ovenpå orden. Hvad er det, du kommer ned til os nu? Ja, det gør jeg. Velkommen tilbage. Åh, oh, shit. Ja, hallo? Janice, dial the resonance action. Det er Epic-kontorerne. Now, please. Yes, right now. I'm on it. Top secret song er det nede 3 sæsoner. Det skin der, det er nyt. Just a storm. What does that mean? Med brillerne. There's no way we could have predicted that it would react this. The loop. Nej, the plot thing. Wait, hvorfor er der træer i luften? Nej, nu er vi under vand. Åh, oh, nej. Stor konkret, hvad det er der? Åh, oh, nej. Det er en kæmpe haj! Oj. Oh, ja, jeg ser den. What? Legit? Jeg ser den. More weeping. Hvor er... Det er der på alle vegne. Ja. Nå, det er sådan under vand. What? Okay. Ja. Så stormen er blevet vand i stedet for? Det kunne godt være. Okay, og man bliver spist af hajer, hvis du bliver ude i stormen. Vi skal ud i stormen, Ringo. Vi skal lige se, at der sker noget. Så kommer vi tilbage i hver... I virkelig. Epic-kontrol igen. Hvad er det for nogle billeder, der er på væggen? Everything is starting to stabilize here. Nothing seems to be. Oh, han kommer ind på væggen. Det er Josie! Oh, hej! Hey, the chief, you! Wait. Can you hear me? Wait, what? Oh, vi er back, drengen! Oh. Alt er awesome. Oh, vandet! Prøv at se vandet! Ja, prøv at se bjerget derovre til højre. Det forstikker lige. What? Man kan lige se toppen af det bjerg. Er det det der? Nej. Kønne tryk space. Men der er intet, der er om på mappet, jo. Nej, men det er hele under vand. Ja, stormen er blevet under vand. Ja, stormen, det er sådan et kæmpe vandfald. Wow. Hvornår hopper vi? Det kan man ikke. Hvor lander vi? Man kan ikke hoppe. Nu kan man. Oh, nu kan man. Okay. Svømmer. Det ved jeg ikke, han siger. Nej, ud i vandet. Ja, ud i sommer. Ud i vandet, ud og æde sig. Hvor er regn? Åh. Ah, den gør avs. Ej, det ser sjovt ud. What? Au! For da, vi bliver bare bounced væk, eller hvad? Ja. Jeg ved ikke, hvor meget liv, vi har af det. Mister man liv? Det gør man. Ja. Jeg svømmer rundt. Se på 10. Den skader 10 lige. Åh, oh, er det. Okay, så for nu ender man ud i stormen, så svømmer den. Op, den bevæger sig. Den bevæger sig. Åh, oh, nej. Men der har ikke været noget her, no. Der bevæger sig normalt. Hvad hvis man svømmer? Svømmer er det regular game nu, eller hvad? Hvor Nora Sarken. Nej, man kan ikke skyde ud i stormen. Kan man så ikke stormfight mere? Åh, oh, det kunne være rart. Det er en shame. Ej, det bliver vi godt nok kede af længden. Men... Select tech. Select item. Prøv at vente og slut, og det... Kan jeg kaste en sidebobben her? Er jeg sådan helt blå? Ligesom jeg under vand? Ej, man tager stadig skade. Au. Ja. Holy... Hvad så, hvis vi går ind i et normalt game? Er det... Så er kommet normale game mode tilbage.
Og det er selvfølgelig... Ja, det er et irriterende godt spørgsmål. Det er der ikke. Det er faktisk lidt træls. Okay. Det er træls, du spørger om det nu, og ikke lige for... Inden vi lige ja. Men det er der om et kvarter, Jesper. Fordi jeg kan bedre lide den helt normalt. Jeg synes, det er irriterende. Okay, men så skal du have den helt normale bymse. Men nej, jeg kan ikke få den. Nej, nævr mig. Nej. Kønne. Nej. Det er dig, der tager fejl. Nej, jeg kan godt lide den her. Ja, men det er ikke noget med, hvad vi godt kan lide. Ja, vi skal jo alle sammen være guldlæg, kønne. Nej, prøv at høre. Vi bliver nødt til at tale om, hvad der skete der. Vi bliver nødt til at tale om, hvad der skete der. Ja, at kønne ikke har nogen stil i livet. Jamen altså, jeg føler mig trods. Junger, de arbejder for Epic. Vi hørte hans stemme. Ja. Han arbejder for Epic og siger, oh my god, der er en gal med loopet, hvad sker der, hallo, bla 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 bla. Og så bliver vi ud af spillet, og så ind på hans kontor. Og vi kan se, at han har en kone og alt muligt. Ja. Ja. Hvad handler det ellers om? Altså, jeg skal være ærlig. Mit point of viewing, der kommer 5 store fellas direkte op ad vandet, og så er der bare ellers en stormfight frem og tilbage. Det ser ud, som om vi vinder, men så taber vi sgu. Og så er der vand over hele mappet, i stedet for storm. Tsunami! Nå ja. Skal vi lande med en til sammen med resten af søren? Ja, selvfølgelig. Okay. Kill record. Det ender sikkert med, at der er en spil, der lander vandet. Jeg synes, det er træl, altså det med det er sådan helt blot. Jeg synes, det er rigtig fedt der. Der tror jeg lige, min FPS, den tænkede med i hvert fald 30. Det ser sjovt ud. Tag agency. Vi kan også kigge derhjemme. Det er jo ikke worth, tror jeg. Ej, det ser sygt ud. Okay, vi lander herovre. Der er okay. Masser. It's crazy. Okay. Vi spiller den ikke som om, at vi kan join et nyt game, hvis der vi taler drenge. Vi lander agency. Ja. Ja. What? Kugler er kraftede med tunge. What? Okay, hvor mange er der? Hele server der har ikke engang. Hvad er det for et game? To hold, tre hold. Okay, men ting er bord er blevet smadret. Ja. Yeah. Åh, man kan... Hvem sit denied? Det der er det. Der var ikke nok. Der fik jeg ikke den der våben der. Hvem så? Ja. Jeg har måske lige en ven med. Du skal lige have ham. Der er en helikopter. Han havde også en ven med. Ja, det er jo heldigt. Oh, drenge. Okay, jeg vidste ikke, han har en ven med. Hvor Camilla Hope. Det er fordi kønnes venner har venner. Ja. Jeg har ikke spillet i 14 dage, så... Så jeg synes, det er lidt sent. Jeg har ikke spillet i midt i en måned, tror jeg. Yeah, tak i, tak i, der kommer en. Tak i. Fuck. Bimse. Der kommer en. Er vi løbet, Jesper? Nej. Der er to! Han har drum gun. Godt. Jeg har en pomme. Nej, Det skal ikke. Jeg går med, at vi står kugler, men vi skal også lige holde jer liv. Ja. Jeg fik ikke noget våben. Jeg 50-50'ede en, og så fik han våbnet. Og så... Stod Bims og reddet mig, så havde han en ven også. Too many people, dreng. Det er uheldigt. Fighter alle på vejen. Jesper, jeg løber bare efter dig. Som en eller anden lille hamster. Han sidder 100% dernede. Ja, han er her. Ja, der var han. Ikke nok? Ja. I kan bare køre, hvis jeg skal ud og spise. Ja, vi kan spille senere, hvis det ikke virker nu. Ja.